hvad laver alle de mennesker her? Vi tror, at de kigger på Hollywood-skilt. Det må vi. Det må vi tjekke. Det må vi lige tjekke. Hvor er du? I Hollywood. Og hvordan er det? Det er overdrevet. For meget larmende. Godt, vi kun skal være her en dag. Jeg synes, det er i Allerup Marked. Ja, fuldstændig. Bare lige en klasse over. Altså. Hvad synes du om Hollywood, Smith? Hva? Der er sådan en chance herhen, men der er ikke. En gang til, der er også hvad? Der er sådan en chance herhen, men altså, jeg kan ikke læse, jeg ved ikke, om hun er her. Nej, det er rigtigt. Ja. Er det lidt for meget det hele?